En gang var det sådan, at man lavede smør. Og når man lavede smør, så havde man masser af det, der hedder kernemælk. Så kernemælk, det var noget, man gav til griseunger, sådan så det kunne blive fede, og det kunne vokse hurtigere. Og så var der nogen, der fandt ud af, at den her kernemælk, den kunne man godt spise. Det var så en, der var genial nok til at smide det på markedet, og markedet elskede det, den her syrlige, dejlige, tykt mælkeprodukt, som kunne både drikkes. Men så kom der en anden klog hoved, der sagde, hvad hvis vi nu giver det en lille smule sukker, og en lille bitte smule citronsaft og lidt vanilje, og kalder det kulskål. Ja, det var altså sådan, at den her geniale produkt, kulskål, den er blevet skabt. Og så var der så en bager, der sagde, vi har nogle kagerester, sådan dejrester. Hvis man nu bagte det her kagerester og kom den i kulskålen, hvad vil der så ske? Jamen, der vil ske det, at man vil opfinde kammerjunger. Så nu har vi kulskål med kammerjunger. Og kulskålen her, som vi skal lave i dag, den er udviklet af selveste dipdronning Johanne Havshøj, min kære forlovede. Den har vi fået utrolig mange gange hen over sommeren på Anholt, og nu vil jeg dele opskriften med jer. Opskriften er til dem, der kan lide en god, syrlig, sådan en kulskål, hvor ens mund nærmest løber i vand. Johannes' yndlingskulskål, det er den der fra Kløver, den helt billige. Så det er faktisk den i smagen, hun har taget, og så kombineret med det, hun elsker fra naturmælk, som er den her kulskål naturmælk laver, der er mere tyk og lidt mere rund og lidt mere lækker, og som er nogle ægte råvarer. Så det er smagen fra Kløver med ægteheden fra naturmælk, der ligesom møder hinanden. Det er det, som Johanne hun har gået efter, og jeg synes virkelig, det her det er verdens bedste kulskål. Lad os komme i gang med at lave det. Vi har vores Fresh and Safe bowl her. I den, der kommer vi sukker. Kom lige. Kom. Hvis du kan lide, hvad du ser, ikke også? Så vil jeg blive så glad, hvis du er abonneret på min kanal. Så vil du altså gøre mig lykkelig. Og så lige husk at like videoen. Så bliver jeg rigtig glad. Ud med dig. Og så tager vi lige og skraber indmad fra en vanilje. Og jeg tager selvfølgelig kun at bruge halvdelen af det, ikke det hele. Så mange penge har vi altså ikke. Ej, det er rigeligt med en halv. Så tager vi lige alle disse lækre korn her. Bum. Så sukker på. Lige får det af vores kniv. Og så går vi bare ind med fingrene og lige fordeler det her vaniljekorn. Sådan. Vi smider låget på her med den fine rivjern. Og så tager vi skallen af en halv citron. Og jeg ved godt, det her det ligner en lime, men det er altså en citron, den er bare grøn. Jeg tror, at dem, jeg får mine varer fra, det er måske lidt udfordret på nogle ting. Sådan. Bum. Der var citron. Altså allerede nu så dufter det fantastisk. 2 hele æg. Ja, det er altså hele æg, man bruger i den her opskrift. Sådan. Nu tager vi vores håndmixer, og så pisker vi det her æg og sukker til sukkeret er opløst, så det bliver helt vildt luftigt. Og som I kan se, så er der ikke nogen ledning på min håndmixer. Det er fordi, det er noget nyt fra Svilling. Der er sådan en lille batteri, som går til alle det her extant produkter, så man kan faktisk bare lige smide den i, og så køre den, uden at man skal have ledninger. Det er fantastisk, fordi at det her batterier, dem kan man ligesom oplade på skift, og så lurer det på hinanden. Så hvis nu den her den løber tør, så har jeg bare en anden, jeg bare kan smide i. Det er meget, meget genialt. Så, nu pisker vi lige det her. Det er altså virkelig en god håndmixer. Ligesom alt andet fra Svilling. Det er German Quality, venner. Sådan. Nu tager vi saftet 2 citroner. Kommer det hernede i. Og så tager vi en hel liter kernemælk og tilsætter heri. Så rører vi det hele homogent igen.
Bum. Vi tager vores kande her, og så kommer vi vores koldskål her i. Næsten. Sådan. Nu skal vores koldskål på køl, og der skal den altså stå i minimum en times tid, gerne natten over. Den bliver altså kun bedre. Og hvis det er, at du har din kærnemælkskarton, så kan du med ro i hjertet hælde tilbage i. Der kommer til at være en lille smule tilbage i skålen, som du nok lige skal prøve at drikke for at smage. Det smager simpelthen for vildt. Jeg elsker det. Altså det her er seriøst den bedste koldskålopskrift, jeg nogensinde har smagt. Allerede nu smager den langt bedre end alt det andet, du kan købe derude. Så jeg smider den på køl, og så skal vi prøve at smage den, når jeg har fået bagt min kammerjunger. Sandhedens time er kommet, hvor jeg skal bedømme koldskål. Den ser virkelig, virkelig god ud, og der er virkelig meget vanilje i, kan jeg se. Tror du, vi er færdige, eller hvad? Nej, åbenbart ikke, kan jeg så se her. Der er nok for, jeg ved det ikke, hold da op, hvor er den flot. Altså prøv lige at se, hvor mange vaniljekorn der er i den her. Jeg har aldrig set noget lignende. Vi er rigtig kommet til pengeskab, det må man sige. Godt med citronskal, kan jeg se, ja. Det er jo helt altafgørende, at den har syren, som er virkelig vigtig for mig, så det bliver meget spændende. Skal du ikke komme over i? Åh jo. Just kidding. Jeg havde lige glemt den. Jeg var så ivrig efter at få lov til at smage det. Knuser I jeres kammerjunker, eller lægger I dem hele i? Prøv at skrive det ned i kommentarfeltet. Jeg gad godt at se, hvad folk gør. Og jeg kan godt lide mine kammerjunker helt blød. Det kan jeg så ikke. Det skal ligge og sådan suge og blive sådan helt... Hvad? Det er rigtigt. Mener du det? Ja, det skal være sådan fuldstændig blød, inden jeg spiser den. Okay. Nå, nu prøver vi. Det er meget spændende det her. Ja, den er godkendt. Lige ude. Altså, det er din opskrift, og jeg synes også, det er den bedste koldskål, jeg nogensinde har fået selv. Ja, det er mellem den der kløver, den helt billige koldskål. Som har syren og sådan den der helt tynde konsistens. Ja, og så naturmælkskremethed og den der ægte vanilje og citron. Ja, fordi den smager ikke af aroma, den her. Det gør den ikke. Der er faktisk lidt for meget vaniljekorn i, det kan jeg godt se. Det er en dyr omgang. Det er altså den bedste koldskål, jeg har smagt i mit liv. Men jeg vil gerne sige, ja, jeg skulle nok bruge lidt mindre vanilje næste gang. Hvis vi skal kunne betale husleje, så kan man altså ikke bare hamre den med så meget vanilje. Tak fordi du kiggede med. Husk at abonnere på min kanal, så bliver jeg glad. Det gør dipdronning også, så vi kan få lidt mere dipvideoer i gang. Opskriften det finder du her under videoen, og smagen skaber du i dit eget køkken. Og du må meget gerne skrive her under videoen, hvordan du kan lide din koldskål. Spiser du det med eller uden jordbær? Er det som et måltid eller bare som en dessert? Hvordan kan I lide jeres koldskål? Jeg vil sige, her hjemme hos os, der bliver det spist morgen, middag og aften. Så, ha' det godt.